Det er godt. Ej, ikke endnu skal. Nej. Ej, nu skal du ikke sætte fast. Jamen det er. Altså Henrik, jeg kan ikke få lige klumpen mig ud. Skal jeg prøve lidt? Jeg tror også, der er lidt bund. Stadigvæk. Ja, det må jeg godt. Det er heller ikke nemt at røre den. Nej, det er det ikke. Så kan du vaske penslen. Ja. Ej, det var ikke smart, den der pensel. Det er ikke en billig pensel. Det er jo snuppe pensel. Mere vand på, ja. Det der ikke. Men du skal også med sådan en billede. Ej, dem der skal du ikke have nu, vel? Vel? Det her det er til Andreas, som lige skal lave noget nyt for laget. Hvordan vi lavede det? Jamen, jeg har bare hældt vand i det. Men det blev ikke sådan en kæmpe. Kan du ikke prøve noget nyt, så? Ja, den er. Er det med her også? Mamma. Hvad så? Hvad vil du i det? Så kan du lige tage den af herinde. Det er rødt. Det er sort. Det var godt nok billigt. Men jeg ved ikke, om de var helt... Jeg har givet 2 for 37 der. Men jeg ved ikke, om der var helt så mange i. Nej. De har lige fået et hak op af. Først til 2 for 25, så 2 for 27, så 2 for 30, og nu 2 for 35. Og ved du hvad? Jeg synes, det er sjovt. Ja. Og det er på mindre end år. Fordi oppe i forretningen, for godt et år siden, der kunne man få 2. Og det var sådan. Det var din mamma. Så. Den her, det skal være. Det var din mamma. Hvad vil du? Det bliver et flot billede, Andreas, men ej, hvor en flot sol. Ej, der bliver en dejlig farve på. Er det et æbletræ? Kan du huske deroppe ved blodbanken, det billede, der var på væggen? Den har sådan nogle der, de bliver tørre. Der er de sådan. Kan du huske, der var de der klatter? Har I været med mig op på Blodbanken? Ja. Det er flot det der, Andreas. Rigtig flot gul sol. Så er der røde. Er det æbler, der er på træet? Ja. Det der, det er en sten. Ja. Så hvordan kan man lave? Der må godt komme lidt brun i sådan en sten. Vi skal prøve det her. Vi tager lidt af det der, og så fylder vi brun i. Det er godt med sådan en stenfarve. Det bliver en lidt tydeligt. Prøv med. Jeg tror, der på er. Nu er det tør, og nu er det ikke tør. Nu skal jeg lige vælge lidt. Den er lige så. Så. Og der. Og der. Det er slut. Andreas, hvad er det, vi laver? Sky, træ, 2 sten, der ligger op ad et træ, en sol, og så 3 æbler. Ja. Stå på det. Ja. Det er rigtig fint. Hvad skal vi så have hernede? Det skal jeg nok lave. Okay, det er klart, man skal se. Det skal du Det er en rigtig god græsfarve. Det er fordi, at jeg har taget lidt blå, og så har jeg